show me the way to the next whiskey bar. I don't ask why. Jamen, jeg forventer, at vi holder det gode humør, den gode gejst. Whiskey bar. Oh, don't ask why. Det mener jeg, man skal holde meget med Sonne. Han er skarp, gode skud og hurtig spiller. Og så Hummel, der er rigtig god defensiv spiller og har et rigtig godt slagskud. Og så Gård, som der er sindssygt hurtig. Det er at blive en bedre keeper. Jeg er jo ret ny på den post, så der er meget, man skal lære. Hvorfor er du gået ned som keeper? Jeg skal prøve noget nyt. Det er bare lidt kedeligt at spille markspiller. Så bliver jeg bare spurgt ad, og så havde jeg lyst. Så. Jamen, det tror jeg, det bliver Sonne. Og hvorfor tror du det? Hvad er det, der gør, at han er topscorer potentiale? Han er bare fysisk god spiller, og har altid haft et godt trækskud, eller slagskud. Så det er meget oplagt. Det var sammenhold, og så var meget engagerede træner. Så det er helt sikkert der. Den bedste medspiller det er Andreas Krog. Han er rigtig hurtig og rigtig god teknik. Så, og modspiller, det ved jeg ikke rigtigt, fordi jeg kender ikke rigtigt så mange modspillere. Men der må jeg nok sige Jonas Hvid, det er den eneste, jeg sådan rigtig kan huske. Han spiller. Hvad er det, der gør Jonas Hvid god? Jamen, han er bare en rigtig god spilforståelse, og så tager han nogle rigtig gode ryg. Så man, lige pludselig, hvis man ikke ved, hvor han er henne, så er han altså farlig.